kører den op. Hvad laver du? Hvor er du henne? Jeg er hjemme med Tasje. Ja. Er det hyggeligt? Og hvad laver du hjemme hos Tasje? Vi har lige haft et eller andet you know. Så er vi lige med Astrid. Så skal du fortælle, hvad andre de laver. Okay. Det må jeg. Her har vi. Hey, prøv at vente lidt. Jeg skal starte, som jeg plejer. Skæld. Så nu må du fortælle, Astrid. Okay. Hej, jeg er Christine. Og Astrid. Det er Astrid. Det er Astrid. Det er mig. Det er Astrid. Ja. Hende, der har ryggen til Tasje. Tasje. Det er Tasje. Det er Tasje. Og hende med lys hår, det er Emilie, som vi har set en gang før i en sleepover. En gang før i sleepover, men igen. Nu ser vi hende igen. Nu ser vi igen. Nu er jeg tilbage. Tilbage igen. You're back. Jeg laver mad. Again. Astrid? Det her det er spicy. Det er spicy. Men det altså nu skal vi se, skal vi have noget klar. Det gør det. Ej jo. Skal vi godt sætte det hjemme her? Mine. Vi gør det. Og vi skal have pizza. Pizza. Og jeg har også. Ja, så er vi lige. Hvad skal vi have? Jeg kan det bare. Nej. Skal vi have store tallerkener? Tasje, hun står med røven op i luften igen. Som det vanligt. Altså, der er store runde. Okay. Altså, sådan nogle her. Ja. Okay. Der var der en. Og vi skal have 5. Seriøst? Og her har vi 2. Jeg kan bare filme. Hvordan skal det være? Det er tv-køkken, det her. Simpelthen. TV-køkken. Og det kommer simpelthen. Astrid, du spiser noget. Skal vi så sidde? Bare sæt den her rent. Okay. slik den. Hvad? Nej, nu har jeg rent. Sådan helt ikke. Jeg tror, du sagde, at du ville slikke mig ren. Det er det, du plejer at gøre. Mini. Det dufter som fritter. What? Det ved jeg ikke, om den dufter som fritter. Nu er det bare. Hvor er stikker så? Her. Og glasen er her. Altså, jeg vil falde over den der steg. Det er ikke fint, det er det. Nej, hvor er det selv. Hvad det er, det er sygt. Vi filmer bare herovre, Vinnie. Vi filmer bare derovre. Ja, det er rigtig sjovt. Og Vinnie, hun er bare en pissegod fotograf. Ja, ikke også? Det er slikke, lægge. Hvad er det? Det er slikke, lægge. Det er slik. Det er slikke, lægge. Og ved I hvad, vil I høre min... Vil I... Bedste i hvert fald. Okay, vil I høre min skala for fyre? Det er fra adder til cutie til name. Er det meningen, man må spise det der, eller skal det... Ja, bare og løs. Okay, jeg vil prøve så en her og se med det her, hvad er det her? Nu er vi klar til at smage chips. 2, okay. Og jeg ser, ja. Nej! Et godt råd. Ikke tage så meget. 12! Vil du sige noget, Christine? Hvad er det? Det smager godt. Ja, det smager godt, Vinnie. Det er bare mig, der er kredsen. Lad os stikke ham gaverne. Nej, det er sjovt. Det er der en parodi på. Og Jonas Friberg, aftenens gæster. Tusind tak, fordi I gik med. Og I kan være rundt på gulvet, frister jeg med lidt af hvert. Ej, det er fint ansigt. Jeg er en bandit. Bøger, palmer og andre folks penge. Det var en different from the